den her video inde på en server, jeg bare spiller normalt inde på. Men i dag, der skal vi bare... jeg har bygget lidt på den her... Hvad hedder det nu? Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg har problemer med at tale i dag. Det her, det er så bare mit hus. Mega sweet. Så har jeg også lavet en... Okay. Så har jeg også lavet en lille hytte herunder. Og det jeg tænker i den her episode, at vi skal indrette den her, og så har jeg også, jeg kan lige vise jer det meste af det, jeg har. Og jeg skal også aflevere noget i mit andet hus. På kuskels! Så har jeg min penthouse-lejlighed her. Okay, jeg tror, vi skal overfælde træer. Det er min penthouse-lejlighed. Okay, så har jeg en lille mine til den der penthouse. Det her. Skal vi så ikke bare lige hurtigt mine lidt? Okay, hvorfor er det gravet skævt? Vi miner. Og folkens, I må meget undskylde, at jeg er gået i fri, sende måske en jernblok eller andet, så skriv i kommentaren. Når du kan forbi en jernblok eller alt muligt. Og jeg tror ikke, jeg gider min så meget ved. Nemlig, vi skal ud på eventyr lidt slags. Så skal vi være oppe her. Hvem det er der? Den kan jeg godt levere der. Så skal vi godt levere der. Men jeg skal lige ned og hente nogle ting, så tror jeg bare, at vi går på mad. Jagt efter mad på grund af ikke den bedste madbeholdning, hvis folk ved, hvad det er. Nå. Har vi noget, vi kan se det? Jeg tror lige, vi tager sådan, måske 6, 7, 8 med. Tager vi et sværd med. Nej, ikke lige et jernsværd, hvor jeg er ikke så vild, hvis jeg mister det. Dig tager vi med, og vi skal også have en god hakke. Nej, jeg tror bare, at jeg tager en stenhakke. Jeg kan ikke beslutte mig. Nå. Og vi er nok nødt til at lave en. Hvor er alle mine pinde blevet af? Undskyld. Så skal vi bare ud på eventyr nu. Og jeg tager ikke mit hjernehammer på, hvis I så det, så bare på grund af, at jeg kan spare lidt på alt det her. Så skal vi bare ud på eventyr til vennerne med. Og ja, sidste gang, der gik jeg den vej, så den vej tænker jeg også, vi tager. Kom folk, nu skal vi ud på eventyr til vennerne med. For nu tager Lukas afsted. Nej, jeg kan ikke tåle at døre mere. Ja. Hvordan så tror jeg, at jeg dør helt præcist, helt dør. Så løber vi bare den her vej. Huja, parkour. Huja. Parkour. Eventyr. Nå. Ej, lille kanin. Dø. Ja. Nu så finder Lukas sted. Jeg kender en, som hedder Finn, men han er ikke med i eventyr. Jeg har gået den her vej før, bare så for lige ved, så hvis alle de er nogle fucked up, eller undskyld mig, må ikke vande. Så nogle ting, der er lidt mærkelige. Så er det bare på grund af, jeg har været før. Også hvis jeg har dræbt en del kaniner her. Kaninkilleren Lukas. Au.
det her noget, jeg gerne vil begynde at se episoder af? Sådan noget Minecraft her? Bare sådan, også noget kreativt, sige måske lige ved. Sådan noget med, bare lige at være sådan, nej, jeg vil gerne lige se dig spille det, Lukas. Så kan jeg bare sige, eller skrive i kommentarerne hvis dag. Jeg tjekker alle mine kommentarer hver dag, faktisk. Jeg er glad for alle de gode kommentarer, jeg synes, I giver. Det gør mig rigtig glad, at I giver så mange gode. Nå, ej, det der tog mig det også i sidste episode. Det er stadig sammen. Tror lige, at nej. Det er noget, jeg ikke lige skal se. Det er noget frit. Nå! Jubi. Men her, da jeg var her sidst, der var det sindssygt meget jern. Nu ved jeg bare, yes, der er jern. Nej. Jeg har 6 stykker jern. Sidst jeg var hernede, der fandt jeg 30 i alt. Nok derfor der ikke er så meget. Og jeg kan lige så godt løfte sløret for faktisk, at jeg lige have mine nogle blocks. Jeg kan lige så godt løfte sløret om, at jeg begynder at spille noget inde på online server. Undskyld. Det er det, jeg vil begynde på. Men I må skrive i chatten, hvis I synes, det er en app. Jeg bruger lige et udtryk, min ven har fundet på, et puha, eller ja, det kunne være en god idé, det bestemmer du selv, eller sådan, men du skal ikke finde på det og gøre sådan noget. Men som jeg har sagt i nogle af mine andre videoer også, jeg hader, hvis I giver dårlige kommentarer, sådan jeg skriver. Lukas, du er bare en dum idiot. Det var tæt på. Okay, hvorfor der er ikke så meget her? Der er kø, okay. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men jeg kan. Og kø, jeg har masser af kød, og vi har brug for mad. Surprise! Kom tilbage, ko. Okay, undskyld, det lækker. Men jeg filmer til, når jeg er fundet hjem. Og så tror jeg bare, jeg cutter her. Da jeg er kommet fundet hjem. Der er det, du skal også lige dø, din der ko. Men der går ikke så lang tid, forhåbentlig. Hvor jeg filmer med noget, der ikke kan filme i alt for lang tid. Til gengæld, så er det ok godt. Velkommen til undskyld for det, jeg siger det ikke bare på grund af, at jeg får den på hjernen. Det der, det er bare en af mine venner. I må ikke. Nå. Men har vi været forbi det her? Nå ja, det her bruger jeg som et kæmpe kompas. Det er det gode med at bo sådan et lille bjergkæde, hvor jeg bor. Det er, at jeg altid kan finde vej hen til mit lille hus. Jeg tror på et tidspunkt, at jeg skal bygge en by. Eller en bro her, så jeg behøver at gøre det her hver dag. Hver gang jeg skal bare ud på udflugt overhovedet. Men når jeg kommer ind i huset, så cutter jeg. Så jeg skal skynde mig lidt. Også på grund af, jeg hader at være om natten.
Nej, nogle gange kan jeg godt lide at være om natten, hvis jeg får vildt så tit, så... Ej, det er det, folkens. Men, nej. Nej. Men jeg tror bare, jeg vil cutte den her episode her. Tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. I må også dislike, hvis I vil. Men jeg håber, I får det godt. Hej hej.